Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Nu skal jeg vise jer en nem måde, I kan redde jeres tøj på, hvis I for eksempel har fået et hul. I det her tilfælde er det min elskede dunjakke, som jeg har revet i her på ærmet. Og fyldet her er på vej ud, så jeg skal have det lukket af. Det er noget stof, som jeg overhovedet ikke kan stryge på. Og hvis jeg begynder at sy i det, vil jeg jo lukke denne her fyldighed sammen, så det bliver ikke ret pænt. Så jeg skal have en lap på, og det bliver sådan en selvklæbende lap. De findes i rigtig mange farver, men ikke lige i denimfarvet. Så jeg har faktisk tænkt, at jeg sætter mig en reflekslap på, fordi så får det også en effekt, at jeg har reflekser her på min jakke. Så har jeg tegnet op. Jeg brugte lige en rulle tråd her til at tegne omkring, til at få en lille skabelon at klippe ud efter. Og så klipper jeg lappen til. Og jeg har af erfaring lært, at sådan et hjørne her er den nemmeste måde at åbne op. Så inden jeg lige klipper helt rundt, så løsner jeg den lige. Sådan. Så jeg ved, jeg har fat. Ellers så kan jeg jo bruge en halv time på at få dem skildret. Sådan der. Og så trækker jeg bagsiden af her. Og så er der altså klister her på. Og så skal jeg have placeret her henover. Jakken den er renvasket, og der er ikke noget snavs her omkring. Det skal man være sikker på, der ikke, hvis det nu er en af børnenes flyverdragter, der er jord og alt muligt på. Og så trykker jeg den simpelthen på her henover. Sørg for, at stoffet er glattet godt ud nedenunder. Sådan her. Og så lige et godt pres på her. Sådan. Og så har jeg altså en lap, der sidder rigtig fint og har lukket mit hul af. Og jeg har ikke nogen syning eller noget som helst. Og så har jeg faktisk fået en trafiksikker løsning her med en refleks på mit ærme. Så en meget enkel måde at redde dine skibukser, din dunjakke, barnevognskalesjen, børnenes flyverdragter eller hvad det nu end kan være. Der er en masse af det her overtøj, der ikke kan tåle syn af et strygejern. Så i gang med lappegrad.